Det var godt. Så kom det. Så kom det. Så god. I er så god. Det var godt. Så dygtig. I er så dygtig. Så god. Så god. Ja, det var godt. Kom, må få den der. Kom, må få den der. Ja, det var godt. Kom der. Det var godt. Kom der. Kom. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, det var godt. Slip. Dygtig. Ja. Dæk. Dygtig. Sit. Dæk. Stå. Dæk. Sit. Dæk. Dygtig. Leave it. Yes. Det var jo ikke meningen, du skulle tage den med, vel? Det var jo ikke meningen, du skulle tage den med. Ja, du er dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, slip. Det var godt. Det var godt. Leave it. Ja, Sally. Er du klar? Det kan du se. Er der noget derude? Distractions. Distractions. Sally? Dygtig. Er du klar? Godt. Plads. Godt. Plads. Godt. Ja, det var godt. Så dygtig. Dygtig. Det var godt. Så dygtig. Dæk. Dygtig. Stanna. Så god. Det var godt. Kom der. Kom der. Ja, det var godt. Så god. Kom og se det. Værsgo.